Løvernes konge i Danmark hedder Flemming Østergaard, men hvorfor kalder han sig også Don Ø? Hvad er grunden til, at han i snart 40 år har gået rundt og sagt den her sætning? Det skal være et fæ. Og er det ikke snart på tide at gå på pension? Få svarene om lidt, når vi møder FCK-boss Flemming Østergaard. Det her det er en minikopi af parken, og her huserer FC København, også kaldet Løverne, jo til daglig. Den største løve af dem alle sammen, han hedder Flemming Østergaard. Ham skal jeg møde lige om lidt. Hej, der er klart op på mit kontor nu. Ja. Der er mange, der tror, at fodbolden giver underskud. Det har den aldrig nogensinde gjort. Den har altid givet et pænt overskud. Men det er også klart, at vi ikke er nået dertil vi er i dag rent sportsligt, hvis vi ikke havde haft de andre forretningsområder. Det er da altid glædeligt, at når du starter en lille, undskyld, bøjsebutik op, at det så i dag har en børsværdi på lidt over 3 milliarder. Det er da glædeligt. Det er bundlinjen hele tiden, der er med til at tage de beslutninger, vi nu engang vil tage. Men vi har mange visioner, vi har mange idéer og tanker, og det skulle da være mærkeligt, at vi stopper nu. I øjeblikket har jeg 4 mand fra koncernen rundt i den lille verden og kigge på, få inspiration inden for oplevelsesindustrien. Og så må vi se, hvad de kommer tilbage med. Hånden på hjertet. Havde du troet, det ville udvikle sig sådan her dengang? Ja, det var jo planen, men du kan jo ikke sige, at de studerede på det tidspunkt, at vi gik ind på det tidspunkt, drejede det om at vende en fodboldklub. Og så indtil du, kan man sige, fik et overblik over virksomheden, kom på børsen, jamen så var det meget hurtigt for mig, at hvis du skulle opnå de sportslige målsætninger, som vi i bestyrelsen har sat os for, jamen så krævede det ikke bare, at du levede af fodbold. Men, og det var derfor baggrunden for, at jeg kiggede på først og fremmest købet af parken, få tilgang til sponsorer, få tilgang til stadionreklamer, få tilgang til de arrangementer, man kunne udnytte i parken. Og de blev jo ikke udnyttet optimalt. Jeg vil sige, den brede offentlighed, der bliver du kaldt Don Ø også. Hvordan opstod det her navn? Ja, det opstod en dag til en fodboldkamp, hvor jeg normalt går lidt rundt og også var blandt fans. Der så nogen, der kaldte sagde Don Ø, og jeg troede ikke, det var mig. Og da jeg sådan gav udtryk for i pressen om, at det havde, jeg vidste egentlig ikke, hvordan det havde opstået, så fik jeg et pænt brev fra en fangruppe, som fortalte, at de håbede, det opfattede som en ærestitel, at jeg var den alfaderlige for klubben og for fansene. Og siden har jeg taget det som en ærestitel, og har egentlig ikke noget imod at blive kaldt Don Ø. Ja, for der er nogen, der måske kan sætte sådan et mafioso-associationer til det. Det må så folk jo så gøre. Der var mange, der rystede på hovedet af det og tænkte, hvad der ved den lille fodboldforretning? Hvordan kan de købe nationalstadion, og nu brækker de halsen derinde? Ja. Det er der ikke nogen, der siger mere. Ja. Nu siger man, hvor er de dog heldige over, at de købte parken. Men sådan er det. Jeg har lige fået startet min første virksomhed i slutningen af 60'erne, der har jeg sagt, at man skal være et fæ. Man skal være et fæ? Ja. Hvad mener du med det? F, flittig, æ, ærlig. Og hvis du er flittig og ærlig, så kommer du langt. Man kommer ikke bare igennem livet, inden, i hvert fald inden for forretningsverdenen, ved at være doven. Så flid vil altid være et stort aktiv, og ærlig, det er grundlaget for al forretning, efter min mening. I det øjeblik, du ikke er ærlig, så tror jeg, du er out of business. Kan tælles på én hånd, hvilke kampe jeg ikke har set. Så det her, det er min plads. 30. række nummer 14. Ser man det også godt? Ja, det er min faste plads. Jeg læser meget ofte, at jeg er en hård banan, og jeg er sådan og sådan. Men det kan jeg ikke rigtig kende. I hvert fald dem, jeg arbejder med, de er glade for at arbejde med mig. Dem, som forlader en virksomhed, jamen det er som regel for det, de ikke har været et fæ. Ja. Så jeg tager det meget afslappet. Det vigtigste er, når du ser dig selv i spejlet om morgenen, du har god samvittighed.
Ja, men der har været hav og store oplevelser. De gange, vi blev Danmarksmester, da vi slog Manchester United, da vi slog Celtic sidst, store koncerter. Da I egentlig springer frem som sådan den størrelse. Ah, det var første gang, vi blev danske mester i min tid. Mm. Det var en fantastisk stor dag. Jamen, jeg er jo lykkens bom julefis, hvis jeg ikke skulle være glad. Jeg har det, jeg har skabt selv, og bor dejligt, og har nogle fritidshuse, og har de børn. Så jeg burde i realiteten, hvis jeg har noget at brokke over, burde jeg have taget bukserne ned og få lidt i nummeren. Så jeg er et meget lykkelig og tilfreds menneske. Spiller du egentlig selv fodbold? Nej, ikke mere. I 1986 kom jeg ud for en ulykke. Okay. Og så gjorde, at jeg ikke kunne dyrke idræt mere. Men jeg så har jeg spillet på Skorsodes divisionshold i Tidernes Morgen, som jo var den mest populære klub i Københavnsområdet i 50'erne. Det er jo en af de mærkelige ting, at jeg har været chef for et større foretagende i mange år. Selvfølgelig var jeg kendt inden for erhvervskredse, men lige pludselig kommer du ind og bliver chef for en fodboldklub på 7 ansatte og et fodboldhold, som så. Og lige pludselig er du næsten i medierne hver dag. Det skal man vende sig til, og man skal lære pressen at kende, og man skal lære de, kan man sige, måder, det fungerer i pressen. Hvor var du så ude for den her ulykke, og betyder du ikke kan dyrke det selv? Hvordan har du det med ikke at kunne dyrke det mere? Så? Det har jeg da ikke godt med, men samtidig, når jeg tænker negativt, så må jeg så glæde mig over, at jeg kan gå og stå i dag, og jeg tænker aldrig negativt, men glæder mig over det, jeg har opnået i idrættens verden. Hvorfor er du med i alle de her medieshows? Jamen, har du nogensinde sendt annoncer for os? Ikke noget, jeg tænker mig. Nej. Har du lagt mærke til, at vi har 24.000 i gennemsnit i parken? Har du lagt mærke til, hvor stor vores virksomhed her er blevet? Så er det simpelthen for at få... Det hedder branding. Er det sådan lidt Simon Spiser-agtigt? Ej, jeg vil nu ikke sammenligne med Spiser, men jeg har stor respekt for hans forretning. Men jeg siger stadigvæk nej til mere, end jeg siger ja til. Nu er det klokken 5. Det er sådan noget som det der danseshalløj og sang og sådan noget. Det ser jeg pænt nej til, men altså almindelig uskyldige... For eksempel at have med Jarl eller noget med Kasper Christensen. Ja, der stiller jeg op, hvis jeg har tid. Der er ikke en dag, jeg ikke får et brev fra en eller anden. Jeg skriver folk til. Hvad siger du? Jeg skriver folk til. Alt muligt. Så det er alt fra fødselsdag til guldbryllup og til barnedåb, til bryllup og forretningsidéer, ønsker om forskellige mystiske ting og så videre. Så har du så folk, eller? Alt bliver besvaret. Okay. I dag tror jeg, der er kommet 3-4 stykker, så alt bliver besvaret. Pensionsalderen for en fodboldspiller ligger jo i midten af 30'erne. Hvornår holder du op? Det er der mange, der stiller spørgsmålstegn ved. Jeg har holdt op 2 gange i mit liv, forstået på den måde, at jeg har sagt, nu vil jeg ikke være operativ mere, men beskæftige mig med bestyrelsesarbejde. Men med hensyn til det job, jeg har i dag som bestyrelsesformand for parken, så må jeg sige, at det er blevet lidt af mit barn. Og den dag, jeg ikke kan gøre en forskel, jamen, så holder jeg op. Så længe jeg kan gøre en forskel, jamen, så vil jeg vedblive med at være her.